Hey YouTube. Nivea Men Stress Protect. Ekstra beskyttelse, selv i de mest stressede situationer. Virker mod stress. Det er reklamer. Og det er pludselig rundt af reklamer. Virker mod kropslugt. Skulle lige lide noget. Nivea Men Stress Protect deodorant. Nivea Men, it starts with you. Jeg ved ikke lige, hvor højt derfor jeg er. Okay, så er vi klar. Det er gun game. G-game mode. Det er jeg bedst kan lide. Okay, jeg kan så se, at vi kommer ret sent ind i gamet. Nå. Fuck det. Lad os vise, vi kan noget. Ah. Tis. Jeg ved ikke lige, hvor mange runder det bliver. Det er an på lige, hvor langt vi kommer. Åh, du er også det med at spille mod bare. Chok. Jeg er ikke så god til det, men jeg er da lidt bedre end første video. Ah, tis. Hvad er det for en map? Hvis du prøver træeren. Wow. Damn boy. Maja, jeg skal sgu ikke være tilskuer. Undskyld. Godt så. Mikken er tændt. Kører faktisk med fint nok FPS nu. Det går 100. 90. Den ligger i hvert fald stabil på 90. Sådan. Botnakken døde. Jeg så ikke mere, jeg skal være union, men jeg ved ikke, om det passer fint nok med, at det bliver en GG i hver video. Nu ligger den på 120. Hvad fanden er det problem, mand? Kun 5 kills lige nu, det er 5 strike. Shit, du med, jeg skulle nage ham lige i hovedet. Jeg ved ikke, jeg får faktisk rigtig mange headshots. Okay, det er så headshots, jeg går mest eller det er hovedet, jeg går mest efter. For når hurtigt jeg dør, er det nogle flere skud, har jeg til at nage den næste lige ved siden af. Tror du, jeg går lige forbi? Ja, det gør han. Ah, pis. Åh, han er gået, ham der. Undskyld, jeg er dum. Hvorfor var det, jeg skiftede? Nej, jeg er lort lige nu. Jeg skal lige sidde ordentligt i 2 sekunder. Og en anden, du er ind igen. Pik. Jeg kan tage bare til at skue noget tid. Pis. Det var lidt svært det, når man kommer ind og ikke har nogen som helst killer. De har bare 30.000 kills alle sammen.
Det er jo noget af de bedste våben allerede. Headshot. What? Her bruger hack. Det skal jeg lige se videoen bagefter, fordi det er jeg så pænt sikker på. For mig så er det bare ud til at bare på en helt anden vej. Men på mig er ham der... Lotis. Men lige det bare, han bare kiggede sådan langt væk fra mig, jeg så. Nej, det her med. Så det er lige, han hopper med, og lige pludselig så rammer han en. Wow. Om Lucis, der han er sgu da også alle vejene. Ja, jeg skal lige tjekke tiden for helvede. For jeg gider stadigvæk ikke at være fucking tilskuer. Jeg kan ikke ind og stå lige om lidt. Ham Lotis der, hvad fanden er der vejen med ham? Næste game skal nok vise noget mere, tror jeg. De bliver lidt længere, dem her, hvis det er sådan, at man kommer med helt fra starten af, selvfølgelig. Åh, chok. Fuck it, chok, man. Der holdt mit hjerte sgu lige op i halsen. Det kan jeg lige love jer for. Nivea Men Stress Protect. Ekstra beskyttelse, selv i de mest stressede situationer. Virker mod stress ved... Virker mod kropslugt. Nivea Men Stress Protect Deodorant. Nivea Men, it starts with you. Hvorfor fanden mister jeg gevær? Shit, så fik jeg mig lige endgamet, pis. Vi player nu. Double kill. Another.
Det vil jeg sige, nu skulle jeg nok vise noget i stedet for. Okay. Skal jeg lige se det kendte logo her. Boom. Jeg synes, jeg har flere kill end de 10. Nærmest. Men jeg er alligevel den med flest kill. Indtil videre, desværre. Kan du være med at skyde på mig, mand? Okay, nu er der stadig på 9, ham der tvivl. Piss. 15 kill. What the fuck? Hold nu kæft, den er jo dum, man. Hov. Skærmbillede nu. Ja, ja. Jeg ved ikke, hvad I siger til spawn kills, altså. Det var det flere, så han kom. Jeg plejer ikke at stå og... gør sådan, der er mange andre, der kan lave den der, blive ved med at... stå i deres spawn og nok, når de kommer. Det plejer jeg ikke. Ah, det er det der med, når man rammer med headshot, så går det meget stærkere med at skal løbe jer bedst, jeg kan tro om. Okay, de kom på begge sider af. Okay, nice man. De er for langsomme. Nu kæft, i campen er... Okay, der er en, der vil have en land over. Wow. Shit. Fuck. Okay, så jeg ser på videoen, jeg ikke bruger noget som helst form for snyd. Pisse, der kommer bagfra, men jeg hader bare at have den her. Jeg skal bare have med den, altså jeg fucking kan få flere kills. Han næsten, der var han. Nu kommer jeg bagud, det, jeg hader den her. Okay,
Kom her, nu skal I dø. Nøj. Ja, det vil jeg godt mærke nu. Lad mig nu få en anden fucking gevær end det her. Mange tak. Så røg de lige på stribe igen. Den her kan jeg godt lide. Jamen den har 35 kills, fuck. Wow, jeg blev flashbanked der. Hvad? Det var da den, der havde flest kills. Så ringer jeg heller ikke mere. Ikke som jeg engang har været. Nivea Men Stress Protect. Ekstra beskyttelse, selv i de mest stressede situationer. Virker mod stress ved... Ej, hvor er det træde i de reklamer. Virker mod kropslugt. Nivea Men Stress Protect deodorant. Nivea Men, it starts with you. Fem kills, haha. Mange tak. Mange tak. 5 kills på en tid. Mange tak. Jeg regner også med, der kommer noget, hvor jeg spiller med Chico Slop igen. Måske så med nogen, der vil møde til LAN-festen. Hvis det for eksempel kunne friste nogen. Altså, jeg synes selv, det går meget godt. I hvert fald forhold til de andre. 3 kills er det højeste. Nå, bagfra er en nice nok. Faktisk gør vi selv er lidt dårlige. Peace. Det gælder bare om at ramme dem alle lige i fjesen, så... Altså, jeg synes ikke selv, at jeg er god. Jeg synes ikke, at jeg selv er dårlig. Jeg vil nu heller ikke sige det hele. Jeg er nok bare lidt dårlig, dem jeg spiller med også. Jeg var før at spille med nogen, der var total pro.
Der havde jeg sgu ikke noget at sige der. Jeg kan godt forstå, at du frygter mig. Jeg har gjort det samme, hvis jeg havde 31 og jeres højeste 11. 17. 17. I love this game. Hold nu kæft. Gates, han er ikke så god skytte. Det er bare lige husk at sige. Jeg skal også til at stoppe den video her. Jeg kan ikke se, at de bliver ved med at prøve. Den endte det. Jeg vandt. Så jeg ved hvad. Jeg vil bare sige tak, fordi I gør så med. Hej.